Jamen, så lad mig lige vente lidt, inden du begynder at sige noget og alt muligt. Nu må jeg sige noget. Ja, nu. Jeg prøver at få hik til gå over. Hikke er en meget dårlig ting. Jeg prøver at finde opskriften til at få det til at gå væk. Væk! Det kunne jeg ikke. Hej. Hej.